Det skal heller ikke gøre. Albert? Jeg kan ikke sige noget. Der er en med en sætning. Okay, Asger. Du er med på YouTube, Albert. Du er med på YouTube. Hvad? Join mig. Join mig. Ja, du skal join mig. Ellers så hader jeg dig. TBC er lidt fedt at have. TBC. Ja, det er det, du har. Jeg kan også spørge min mormor, om jeg havde på. Hvorfor det allerbedste, man overhovedet kan få som livsstil. Stille. Albert, jeg var aldrig Asger, kan du komme ind? Ja, det kan du godt. Yep. Okay, er du klar nu? Så jeg gør mig join. For this is Roblox! Roblox! This is freaking Roblox! Albert, det kan du ikke mene, du synger bare som en eller anden tumpe, imens jeg er i gang med YouTube.